Okay, vi laver et forsøg, hvor vi fremstiller acetat, og indtil videre har vi afmålt 150 ml vand, som vi varmer op til 60 grader. Her har vi så opstillingen, og vi har et stort bæreglas med vand. Vi har fyldt 150 ml vand i, som vi skal bruge til at varme den her kolbe op, så at varmen ikke kommer direkte på. Og det må ikke blive mere end 60 grader varm, så vi måler med et termometer. Her har vi 5 gram salicylsyre, som skal op i blandingen. Vi står heroppe og skal til at lave blandingen, og vi hælder vores 5 gram salicylsyre i 260 ml bæreglas. Og så skal vi så tilsætte 7,5 ml af den her eddikesyre anadol, og det måler vi op i sådan her glas. Og hvordan tager vi det her? Tilsætter vi så blandingen salicylsyre. Og så for at få reaktionen til at ske lidt hurtigere, så tilsætter vi 5 dråber svovlsyre. Hvor har vi den? Ja. Nu har vi så opstillet blandingen af eddikesyre, anhydriden og salicylsyre og de 5 dråber svovlsyre ned i vores 60 grader varme vand. Og vi skal stå her i kvarter, og vi skal jævnligt tjekke, at vandet er stadig fast op. Og det ser ud til at være. Så vi venter bare. Vi skal afkøle vores blanding af salicylsyre og eddikesyre af NH2. Og det vi skal danne, det er acetylsalicylsyre. Og det er forhåbentlig allerede dannet, men nu skal vi til at krystallisere. Og det gør vi ved at putte vores blanding, køle den af, ned i et isbord. Så det skal ret hurtigt. Nu køler vi den af her. Bliver det langsomt til cyklen masse her. Nu står vi her med 50 ml vand, og det skal vi så tilsætte blandingen her. Og vi fortsætter afkølingen, så vi skal have en grundig omgang, så vi får det opløst. Og bagefter det her skal vi filtrere alt bundet vand fra, så vi kun får tilbage med det rene pulver. Vi står her med vores krystalliserede acetylsalicylsyre og eddikesyre. Så skal vi nu have filtreret, så vi kun får tilbage med pulver, og vi skal tørre vandet fra. Så gør vi hælde ned i en trakt her. Det hele med. Så for at det går lidt hurtigere, så tænder vi på vandet her, så vi får suget luften ud. Kold den her. Det her alt vandet løber ned igennem. Og pulveret kommer til at ligge tilbage op i toppen. Nu hælder vi vores pulver her ned i en vejbåd, så vi kan få det tørret. Det er stadig lidt fugtigt hernede. Så, og jeg sender ikke nogen hen og tjekke mere.
Sweet. Nå, nå.